Det her er Gud. Gud ved slet ikke, hvad hun skal lave. Hun keder sig helt vildt. Men pludselig får Gud en idé. Hun vil skabe lyset. Og så skabte hun lyset. Og det var hun helt vildt glad for. Gud tænkte, lad os lade skabe vandet. Og Gud skabte vandet. Gud tænkte igen, lad os skabe himlen. Og Gud skabte himlen. Og Gud tænkte, lad os da få nogle frugter og nogle planter, så vi får en grøn jord. Men Gud var stadig ked af det. Hun havde ingen venner. Og det var virkelig, virkelig trist. Men så tænkte hun, jeg vil skabe havdyr, jeg vil skabe fisk. Og det gjorde hun. Kigger på fugle, hvorfor ikke, når de sidder på min hæk. Jeg kigger på fugle, hvorfor ikke, måske om lidt er vi væk. Jeg kigger på fugle. Og hun var rigtig glad for alle sine nye venner. Men Gud ville selvfølgelig også have nogen af hendes egen race, så hun ville skabe mennesket. Bum, så var der mennesker. Og på den 7. og sidste dag var Gud så træt, at hun faldt i søvn.